Mit navn er Patrick. Mange ting har ændret sig, hvor sådan cirka 17 år, da jeg flyttede hjemmefra. Håber I fornemmer mig, men mamma, jeg elsker dig. Du er den eneste, der kender mig. Jeg tænker bare langt tilbage, tænker gamle dage. Gummener har vi mange af, pludselig vi er samme smag. Håber på, jeg rammer dagen, og jeg bevarer roen og bevarer det, så jeg holder mig langt væk fra farzonen. Vil du høre detaljer, for tro mig, det har været slemt. Mistet en ven, mistet en kæreste. Så lyt til mit vers, mit liv har været stor fucking kaos. Det er sandheden, og jeg mener det nu. Problemer med arbejde og problemer med skolen. De sagde, at det var den eneste vej til en million. Hver mand har sin vision, det her det er min mission. Se dem kom, jeg har set dem kig. Alt hvad de siger, det sidder i deres blik. Jeg er ikke god nok, fortæl mig hvad de ved. De ved ingenting, kun jeg ved, og jeg ved, at de kan sætte mig i managerne. Putte længere på mig, men jeg knækker dem med hænderne. Lidt ligesom Julius Caesar, men det her det er mit rum. Og forskel på mit, at mit det kan bygges om. Jeg troede, livet var perfekt. Havde det godt, da jeg var knægt. Havde den perfekte vægt. Men i end gik det hele væk. Da jeg var 15, skete der noget slemt. Og det er en ting, som aldrig bliver glemt. Da min bror døde, var det slemt. Vi gik i panik, vidste ikke hvad vi skulle gøre. Tårne de blev bare større og større. Vi kom på hospitalet, da de sagde til os at døden den var nær. Og han ikke kunne klare det mere. Yeah. Der gik 13 dage siden han blev skudt. Hans liv det sønderligt var slut. Jeg savner ham, jeg tænker på ham. Men i sidste ende ville det aldrig blive det samme. Det var os, der lavede reglerne i gaden. Det var os, der lavede alt balladen bag facaden. Men hør nu, hvad jeg fucking siger. End du bliver skudt med en nier. Min bror, jeg elsker dig. Kan du ikke bare komme tilbage til mig? Det er ikke bare en leg. Nej, det er ikke bare en leg. Sindssygt, Patrick.